Vi er jo så her på Bogense Havn. Der er vi tre bilentusiaster, der har startet vores eget veterantræf. Og det kører igennem hele sommeren. Lige fra april og så frem til det bliver så koldt, at vi ikke har lyst til at stå her mere. Og det er jo så hver eneste tirsdag fra kl. 18 til cirka kl. 22, eller hvad vi nu har lyst til. Og det eneste kriterie for at komme her, det er jo sådan set, at man har en klassisk eller veteranbil. Eller bare er entusiast og har lyst til at komme og kigge. Eller turist, eller hvad man nu er. Og det er jo sådan set det eneste, og det eneste vi forlanger, det er, at man bare fører sig ordentligt, når man er her.